Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne taske fra The Pitch. Her har vi fat i en super lækker taske, lavet den her flotte rose farve, eller nude farve. Den er lavet i vaskebøffelskin, så den har sådan en rigtig fed struktur. Tasken her åbnes med magnetknap, og vi kan se her foran har den en lynlomme. Der er to store rum. Tager det første her foran, så er det adskilt af et lille rum her i midten, hvor man kan have kreditkort i, og så endnu et stort rum med lynlomme. Her der ligger der også en skulderrem i skind, som man kan klikke på i stedet for den her kæde, hvis man ønsker det. Man kan selvfølgelig også tage skulderremmen af, og så ellers bare bruge tasken som en pung. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.